printer I bon ud, inden I spørger, om folk vil have den? Ja, det gør vi. Okay, spørger om folk vil have den. Den printer ud automatisk, så ja, det gør det. Ja, okay. Inden I spørger, om folk vil have den. Nej, det gør vi ikke. Vi kan trykke sig, at om de vil have den eller ej. Hvis de ikke vil have den, så printer den ikke ud. Sådan annullere, ikke? Ja, lige Ja, okay. Det er sådan, at vores kassesystem, det er lavet sådan, at der ikke kommer en bong ud. Okay. Så først der er sådan en kunde siger, kunne jeg ikke få en bong med? Så vil vi trykke en bong med. Hver gang I så sælger noget, giver I så papir med? Altså, hver gang I giver noget til folk, som skal spise her, giver I så papir med? En serviet. Ja, de får altid papir under underkappen og en serviet. Nej, det gør det ikke. Okay. Så vi giver selvfølgelig vores indpakningspapir, det her, som maden selvfølgelig er rundt om. Det er det. Ja. Hver gang I sælger noget, giver I så papir med? Ja, vores salg, der kan man altid papir med juice, der gør det ikke. Okay. Sorterer jeres papir eller affald på særligt? Det gør vi ikke. Vi smider bare det hele ud. Hernede gør det ikke, men oppe i Friis gør det. Der skal de gøre det. Der er sorteret papirhusejere og hvad. Altså, vi har faktisk ikke sådan på den måde en sortering. Det vi har, det er alt sushi, vi kommer i en pose, når vi skal smide det ud om aftenen. Og ellers så har vi de her skraldespande, der kommer mest kun papir i. Okay. Har I papir stående på bordene, som man bare kan tage? Lige nu har vi, fordi der er brunch, men om aftenen, så har vi, så får vi bare en sådan her der. Ja, det har vi lige der. Ja, okay. Ja, det plejer vi at have til folk, som spiser det her, for eksempel. Så de griser ret meget som noget soja, så vi plejer næsten at serviere. Hvis I så sælger noget to go, giver I så papir med, selvom folk ikke beder? Ja, vi giver altid servietter med. Okay. Polypose, så man kan transportere det herfra. Ja, okay. Det gør vi til vores sandwichstafel, der er altid lige servietten med, fordi det er meget til at spise i hånden, så får lige at have lidt tør fingrene. Ja, okay.